Hej og velkommen til Hobby Motor. I dag er der kommet sådan en Husqvarna LT126 ind ad porten. Og skal I bare se her. Jeg har mærkepladen på den. Den er fra 2011. Måske det originale batteri endda, hvis vi er uheldige. Den her, den har haft man kan jo godt sige et hårdt liv. Det har den, sådan set ikke. Den er i rigtig, rigtig god stand. Men den har stået stille længe. Og der er ikke nogen, der kan huske, hvornår den sidst har været til service. Men når det er sagt, så er den faktisk i rimelig god stand. Det ser ikke ud, som om der har været større reparationer på den. Men kvæg den har stået stille så længe, så er vi jo nødt til at skal næsten alt igennem. Og jeg tænkte, for jer, der har havetraktor, det kunne godt være, at der var noget til jer her. Jeg får rigtig mange spørgsmål om, hvorfor kan min havetraktor ikke starte, og hvorfor kan den ikke dit og dat. Og det kan jo være med den her video, at nogle af de problemer, I har, at de er inkluderet i den her video. Om det bliver en etdelt eller todelt, det ved jeg ikke helt. Det kommer på, hvor meget der skal laves på den. Men ja, det er vist bare at komme i gang. Jeg fik at vide, at det var svært at starte, og det må man sige ja til. Fordi når man drejer nøglen, så sker der overhovedet ingenting. Koblingbremsen er trådt ned, så den burde egentlig rotere. Det gør den ikke. Så I kommer i stativet, og så starter vi hen under sædet, fordi der sidder batteriet. Vi får kigget ned til batteriet her, og jeg tager bare mit voltmeter, sætter til 20 volt, og så ser vi lige, om der er noget liv her. Og det må man sige, at det er da godt nok begrænset. Lige under 7 volt, og den falder. Så det her batteri, jeg kan godt prøve at lade på det. Jeg sætter lige sådan et intelligent lader på det. Og hvis den siger, nej, det duer ikke, så er der en god chance for, at batteriet er færdigt. Men jeg sætter nu laderen på. Jeg har også sådan en ikke-intelligent lader. Det er simpelthen bare en omformer, ikke? De der gammeldags. Prøver jeg også lige at sætte på. Og så når det er ladet op, hvis vi kan det, så prøver vi lige at belaste og se, om der er nogle ampere tilbage i det. Så det første er, at vi skal have den her op. Det første jeg lige gør her, det er den her, der er meget rusten. Den der, den får lige lidt WD-40. Så kan den lige hygge sig, mens at vi skruer den negative af her. Og som altid var jeg næsten ved at sige, på de her almindelige konfigurerede traktorer, altså hvor klippebordet sidder inde under maven på traktoren og ikke er frontmonteret, jamen de er lavet i USA, så det meste af det, vi skal skrue på på den her maskine, det foregår i værktøj i tommelsmål. Og det her, det er 7/16. Lad os prøve at se, om vi kan få fundet noget til at give sig her. Jo. Det kan tit ende med, at de skal skæres af, de her, og på den her slags batterier, som egentlig er åbne batterier, fordi man kan åbne de her og kigge ned til væsken, der kan det altså være lidt farligt at lave gnistarbejde i nærheden af det, fordi sådan en batteri, det afgiver jo brintgas, og det kan altså sige, det kan give en eksplosion, så ikke meget for at have gnister i nærheden af sådan et batteri her. Så kan du nu tage og komme ud her. Den vil bare drille lidt. Når vi sætter ny batteri på, eller det gamle batteri, alt efter hvad det bliver til, så skifter jeg altså de her bolde ud med nogle rustfri bolde. Så slipper vi for, at de korroderer sådan. Sådan. Hvad kan vi? Kan vi bare tage ved det her? Tror jeg. Sådan der. Lad os lige få det over på afsporet.
Jeg har lige taget propperne af her, så jeg kan se ned i cellerne, om de er dækket af væske, og det er de. Ellers er det, man skal efterfylde med demineraliseret vand. Men da jeg tog det op, så tog jeg lige ved det sådan her. Og ved hvad? Jeg kan mærke. Nu må vi se, men jeg kan mærke, at det er sådan en lille smule rundt her. Og det kan jeg ikke på den her led. Og når det er en lille smule rundt her, så kan det mange gange ofte betyde, at batteriet har været frosset. Og det er på ingen måde en god ting. Men lad os prøve at se, hvad den intelligente lader siger. Hvis det er sådan, at der er noget galt med, altså hvis batteriet ikke vil tage strøm, jamen så plejer de her intelligente ladere at fortælle om det lige med det samme. Det er ikke 100% det samme som, at batteriet er død, men det betyder, at der er et eller andet problem med det. Vi sætter plus til plus, og så sætter vi noget strøm på. Jeg er forsigtig med ikke at generere, gnister her. Vi sætter den her til at lade et bilbatteri op. Og så kan I se her, at nu går den faktisk i gang med at reparere batteriet. Og så giver den sig til at lade på det. Og det er en god ting. Og så gik den i fejl. Den her, den vil aldeles ikke være med til at lade noget op. Så det er det her, de intelligente ladere, de kan. De starter med at se, om der er noget batteri, det trænger til at blive repareret. Så kører det sådan en cyklus. Så giver det sig til at lade på det. Hvis ikke det kan tage strøm, så går den i fejl. Så vi tager de her af igen. Og så prøver vi lige med et andet ladeapparat, jeg har. Her er min gamle lader. En ikke intelligent lader, forstået på den måde, at den her, jamen, den pumper op til 6 ampere strøm ud. Det er med næsten uanset, hvad man prøver på. Så lad os prøve at se, om vi kan få den her til at gøre noget. Meteret her, det viser, hvor mange ampere batteriet trækker. Så jo flere den trækker her, når vi sætter strøm til, jo mindre strøm er der på batteriet. Så lad os prøve her. Og det går egentlig. Den trækker omkring 2 ampere ifølge den her. Nu lader vi den lige stå og tænke sig om, fordi på et eller andet tidspunkt, så begynder det at boble hernede. Der kommer lige nogle små bobler, når man begynder at lade på det. Og der begynder jeg at kigge efter, om der er aktivitet i alle cellerne. Hvis der er en celle, der ikke bobler i, så ved jeg, at der er noget galt med den celle, og så er der også noget galt med batteriet. Så det her, det får lige lov til at stå og tænke sig lidt om. Nu er batteriet stået her i en halv times tid, og jeg ved ikke, om kameraet kan fange det, men når man kigger ned i cellerne til cellerne her, så kan man se, at væsken, den lige giver sådan en lille bevægelse en gang imellem. Og det betyder jo, at der er noget aktivitet i cellen. Typisk, at der kommer strøm ind. Men det problem, jeg har, det er, at den celle her, der kommer de her bobler, de kommer ikke lige så ofte, som de gør på den her, den her, og den her, og den her. Men der kommer trods alt noget en gang imellem. Den her, den leverer slet ingenting. Der kommer intet. Væsken står helt stille. Selvom jeg står og kigger på den sådan i et lille minuts tid, så sker der ingenting her. Det er ikke sikkert, at det er udslagsgivende, men nu mærker jeg den lige af her, og så stiller jeg den her over bagved. Jeg sætter lige propperne i igen, og så får den her lige lov til at stå et par timer, og så ser vi lige til den igen, om der er liv i den celle der, hvor hvis ikke der er det, så er der en god chance for, at batteriet det er helt færdigt. Men vi lader den lige stå et par timer, og så sætter vi lige batteritesteren på og ser, hvordan batteriet har det. Nu lige mens batteriet står og hygger sig derovre, så kunne vi jo godt lige prøve at fortsætte bare lige lidt inspektion her. Tjekker lige olien. Hold da op. Prøv lige at se her. Olien står helt herop til. Den skal kun stå derop til. På de her motorer. Den kan selvfølgelig være overfyldt med olie. Bevares. Skal vi lige prøve at... Nej, jeg kan ikke sådan lige lukke noget. Bevares. Den kan være overfyldt med olie. Men mange gange, så er det faktisk, fordi karburatoren er utæt. Og når den er utæt, så løber der benzin fra tanken og ind i motoren. Og det er delvist ikke noget, man ønsker at have derinde.
Det der sker, det er, at den lille nål, der er forbundet med svømmeren inde i karburatoren, jamen den er blevet utæt, eller der er gået et stykke skidt i det, eller et eller andet i den stil. Så under alle omstændigheder, så skal vi have kigget til karburatoren på den her. Og det kunne vi jo godt gøre, mens at batterierne de lader op, fordi det vil alligevel være en ting, vi skal have skilt ad, når maskinen har stået i lang tid. For så kan der ligge alt muligt dejligt snask inde i sådan en karburator. Så jeg får lige hævet maskinen, så går vi om på den anden side, og så får vi lige kigget ind til karburatoren på den her. Den her karburator, den er et fabrikat, der hedder Nikki, N-I-K-K-I, og de er den karburator, alle elsker at have. Den er sindssygt svær at få til at og køre ordentligt, hvis der er sådan, at der er noget galt med den. Så ja, nu tager vi den af, og så kigger vi lige på den, og så afgør vi lige, om vi skal fortsætte med den her, eller det bedre kan betale til bare at skifte den til en ny. Reparationskittet til den her, det koster mere end en original karburator. Og Nikki karburator har nogle gange den tendens, at selvom man gør det så godt, man nu kan, så bliver de utætte alligevel. På den ene eller den anden måde. Og det er, ja. Yes, det er hvad det er. Lad os prøve at se, om vi kan få noget gravet af her. Vi skal have det her skjold af, og så kan vi bedre komme til. Så jeg tager lige det her af, og så kan vi få skruet karburatoren af. Jeg har løsnet til skjoldet her, tror jeg nok. Og så er der vist en skrue mere herinde. Er der ikke? Oh. Der er for noget spids derinde. Nå. Jeg vil lige tage noget benzin ud først, bare lige for at se, hvad det er for noget, vi har med at gøre her. Så ned i en dunk her. Så prøver vi lige at se, hvad det er for noget her. Hold op, det er da noget uklart noget. Nå, jeg lader lige den her dræne færdig. Jeg ved ikke, om I kan se den der. Lige her der. Se her, det er sådan lidt uklart i det. Jeg lader lige den her dræne færdig, så kigger vi lige på det. Jamen, her er de der små 1,5 liter, jeg har tappet af. Og det, man kan se i benzinen, det er, at den er meget gul. Jeg har haft videoer, jeg tror det er gamle videoer, med hvordan man kan se forskel på de forskellige farver af benzin efter alder. Som tommelfingerregel, så hvis det ligner en citronvand, så er det for gammel. Og det her, det ligner jo lidt en citronvand, ikke? Det skal faktisk helst ligne farven på Faxe Kondi, hvis I kender farven på den. Den er meget lys, med sådan en lille smule farvning i. Det er frisk benzin, men det her, det er i hvert fald for gammelt. Og det betyder også, at det, der sidder inde i karburatoren her, det er jo også for gammelt. Og lad os se, om vi kan få den her gravet ud. Nu skal jeg bare lige være sikker på, at jeg ikke gør noget forkert her. Det tror jeg ikke, jeg gør. Kan den komme af der? Den kan komme af der. Den kan komme af der. Måske vi lige skal have oliepinden af også. Den tager vi lige herom. Der er måske nogen, der sidder og spørger, hvorfor starter jeg ikke motoren? Jamen, det kan jeg godt sige, det gør jeg ikke med det der sandsynligheden for, hvis der er benzin nede i olien. Så skal jeg ikke have noget startet. Det er helt sikkert. Hvorfor vil den her ikke op? Har jeg glemt noget? Nej. Der er ingen. Er der en skrue der? Nej. Der er ingen skruer her. Hvorfor vil den så ikke op? Jeg skal lige kigge hernede og se, om der sidder en skrue. Der sad ikke nogen skrue dernede, så det skal vist bare lirke. Sådan der. Så kommer vi af her. Så er vi ved at være her. Alting ser ud til at virke, som det skal. Dem her, der ikke har set sådan en
apparatur her før. Så har vi hernede, der kommer kablet fra vores gas. Og så sker der to ting herinde. Vi kan regulere, tilspændingen på regulatoren, plus at det her, den funktion der, den går på chokeren, den går på og flytter den. Så, og alting bevæger sig frit her, så jeg tror bare, at jeg lige skal have fat i et par nøgler, og så skal vi lige bolde af, og så kan vi lirke karburatoren af. Ikke forstå, jo, den sidder der. Jeg var lige ved at være nervøs. Der skal sidde sådan en dæmperfjeder, den sidder her om. Den er bare næsten usynlig. Men jeg henter lige nogle nøgler, så får vi lige noget skilt ad. Så 7/16 af den størrelse her. Så vildt hårdt de her. Kom så møtrik. Den kom lige her. Så sidder der et åndrør, der sidder ind på her. Den sidder ind på den stus her. Og så kommer hele det her af. Pas på, der sidder en pakning her. Den skal man helst ikke forstyrre alt for meget. Der kan godt dryppe lidt fra den her. Så jeg tror lige, vi giver den en lille klemme her. Så af med dig. Og så er der det her. Så skal vi, der sidder to pinde her, og dem skal vi have ud. Altså, man kan ikke trække karburatoren her ud over. Man skal have de to af. Og der skal man altså bruge en... hvad er det? Hvad størrelse er det? Hvad størrelse er det? Er det mund? Er det mund 5/16? Lige præcis. Hov, den sidder der noget løs, den der. 5/16, og så skal det helst være en lang top, fordi vi skal ind over den her. 5/16, det betyder også, at 8 mm kan sagtens gøre opgaven her. Så kommer vores karburator fri. Vi har stadigvæk vores... regulator, gas her og vores choker. Chokeren, den er forholdsvis nem at have med at gøre. Den kan sådan lige tages ud. Så har den sådan en sjov form, den her. Lægger vi lige her. Så den her, den skal så sådan lige være lidt forsigtig. Med den her. Kan vi tage den med fingrene? Har jeg ikke verdens mest spids fingre, så jeg henter lige en tang. Er I med nu? Det var godt. Den her, der er lige løftet af her. Og så den her, den har ikke en S-lås. Det er bare sådan en krogform, så den skal helt derned. Sådan. Og der er ikke noget at tage fejl af her, når den engang skal samles igen, fordi det store hul, det er til regulatorarmen. Og lige ved siden af, hvis jeg også ikke der var skidt i det, der sidder et lille bitte hul, og det er til dæmperfjederen. Lad os komme over og få kigget ind i den her. Så lige se, om vi kan få den her fikseret. Den skal ikke ligesom spændes fast, men den går der lige at blive fikseret, når vi skal prøve at tage de to skruer her af. De skruer der, de kan sidde ubeskriveligt godt fast. Og får man først ødelagt skruehovedet, så er man lidt på den. Men en god Philips nummer 2, og så lige se, hvad der sker her. Den gav sig. Det var dejligt. Og den her. Yes, sir. Den gav sig også rigtig godt. Så kan vi godt lige smide den ned ved siden af her og få den over på et rent stykke papir. Lad os se, hvad der gemmer sig af sager herinde. Snask.
Så kommer det sjove jo med de her. Prøv at se her, hvordan der sidder sådan noget geléklatter. Det er udfældet vand. Sådan. Så tager vi lige det her af. Den der, oh, der kom vores nål. Der kommer alt det her af. Og så sidder der sådan en meget sjov pakning her, som forhåbentlig kommer af i et stykke. Gjorde den der. Og så har vi også en O-ring, der sidder lige her. Jamen, vi må hellere fortsætte. Jeg bliver lige afbrudt. Vi må hellere fortsætte. Den her, den smider jeg i ultralysrenseren, som den er her. Det gør jeg også med den her. Det gør jeg ikke med den her. Så lige mens at det her det ligger over og hygger sig i ultralysrenseren, så får vi lige det her blæst ren. Og grunden til, at jeg ikke kommer det her i ultralysrenseren, det er, at det er plastik. Og hvis det får for meget varme, så kan det give sig. Og som sagt, hvis ikke I var med, så havde jeg bare sat en anden karburator på med det samme, fordi sandsynligheden for, at vi får den her til at virke, ja, vi kan være heldige, men den er ikke ret god. Så det her det ryger lige i ultralysrenseren, og så får vi lige det her spredt ren sammen. Så lad os se, hvad vi kan her. Vi skal ikke sprøjte det her for meget på fingrene, det er noget kras noget. Så sidder der en dyse her. Sådan der. Så var der den her. Ja. Nålen her, den giver jeg ikke, rens. For den har sådan en gummitip her, og karburatorrens og gummi, det er ikke så godt sammen. Vi giver lige det her lidt luft. Der var faktisk en, der spurgte forleden dag, fordi jeg siger tit, at jeg bruger mit lavtryksluft, og det er jo den her. Så siger han, hvor jeg får det hen fra, om jeg har to kompressorer. Det har jeg ikke. Mit luft, det kommer jo ned fra den anden ende af værkstedet, der står kompressoren. Så går der et rør herop, og det går helt herhen. Og så kan I se, der går et rør ned her, og så er der et, der fortsætter herom. Det fortsætter over til den der udtræksslange, der hænger derovre. Men den, der fortsætter ned her, den kommer herned. Så sidder lige et manometer på, så jeg lige kan holde styr på, hvor meget der er her. Så sidder der et vandfilter. Og så den slange, der står herned, det er egentlig den, der går på min slange her. Der er fuld tryk på den. Men der sidder en regulator, som er reguleret ned til lige omkring 2 bar. Og det er det, jeg trækker ud i den her, som jeg kalder mit lavtryksluft. Så vi skal lige vente på, at den kære ultralysrenser, den stopper med at brumme. Og så skal vi prøve at samle det her igen og se, om det vil noget. Så tingene kom op af ultralysrenseren, har fået det obligatoriske bad i alkohol og blevet pustet ren. Så vi skal prøve at se, om vi kan få noget samlet her igen. I sig selv kan godt være lidt en udfordring. Det første, vi skal have, det er, der sidder sådan en O-ring her. Den skal herop og sidde på den lille forhøjning, der er der. Sådan. Og så har vi den her sjove pakning, og den kan kun vende på én måde. Og det er sådan her. Og det her, det er det nemme af det. Det svære af det, det er at få den her til at sidde rigtigt. Så det jeg lige gør her, det er lige om hvad vi er. Jeg tager lige noget smørmiddel, og så giver jeg lige den her O-ring bare lige en lille smule. Sådan. For ikke at rive den, fordi den skal ned og sidde i det hul, der er her. Og så kommer det spændende, om vi kan få det her til at passe sammen. Det er lidt der.
pakken. Og så kan I godt se, så den her pakning her, den stikker sådan lidt udenfor her og lidt udenfor der. Og det er altså noget underligt noget, det her. Jeg synes generelt, det er en karburatordesign, der er meget mere kompliceret, end det burde være. Vores nål her, den giver jeg også lige lidt olie her, men det er fordi, når man skal trykteste den her, så må man ikke gøre det, når den her den er helt tør. Så den skal vi have sat på vores svømmer her. Og den skal sidde, hvor er den der? Den skal sidde der. Sådan. Og så skal den herind og sidde der. Og så har vi vores lille krydspind her. Jeg synes, den sidder meget lavt, den her. Men det er, hvad det er. Den her, den bliver aldrig ordentligt ren nede i bunden. Eller jo, den er ren. Men det, I kan se, det mørke, det er korrosion fra bioetanolen, der er i vores benzin. Kan man ikke gøre noget ved, enten at få renset sin karburator med jævne mellemrum. Sådan. Og sådan her. Og så skal vi lige have dem her spændt. Så skal man lige have godt væk karburatoren. Sådan der. Sådan der. Åh, sådan der. Nogle møgskruer de her. Nå, det er spændt sammen. Sådan, så kan vi lige hente en lille trykfætter. Så kan vi lige få sat noget tryk på den her og se, om den holder tæt. Og det, man tester her, det er jo, om den der nål, om den kan holde trykket. Når den står her, kommer også den her orientering, jamen så sidder svømmeren jo ned, og så vil sige, nu er den åben derinde. Det vil sige, jeg kan ikke sætte tryk på. Jeg kan trykke og trykke og trykke, der sker ingenting. Men når jeg gør sådan her, så skal den her kunne holde 5 punds tryk, og det skal den kunne holde hele tiden. Og det ser det der sådan set rimelig ud til. Nej, der faldt den lidt. Vi prøver at give den lidt mere, end den egentlig skal have. Nej. Jeg tror, hvis vi er heldige, så har vi måske løst det her. Vi skal jo lige have den på traktoren, og så høre, om den kører ordentligt. Når jeg vender karburatoren, så falder trykket. Så skulle vi gerne kunne give den igen. Og den holder trykket. Super. Nå, jamen, det bliver spændende at se, om det her det har løst det. Det vil så være den første Niki karburator, jeg har lavet, der virker godt bagefter i rigtig lang tid. Men lad os nu se. Lad os komme over til traktoren og få den her sat på igen. Nu lige inden, at vi sætter den nyrensede karburator på, så har jeg jo selvfølgelig tømt alt det her gamle benzin ud. Men tanken hernede, den er svær at gøre og suge helt tør. Jeg tager det der ligger tilbage, efter det er stoppet med at løbe ud af benzinslangen, det tager jeg med min oliesuger, men der ligger stadigvæk noget nede i bunden. Og der kan også være benzin i, eller undskyld, vand i. Så jeg har sådan et frygteligt apparat her. Kan I se den? Den er lige her. Det er sådan en flexfætter, man kan trykke på. Så kommer der sådan nogle gribearme ud, og i de gribearme, så sætter jeg noget værkstedspapir, og så fisker jeg efter rester hernede. Den her gribearmsfætter her, jeg tror, den er fra Biltema, men I må ikke hænge mig op på det. Og så fejrer jeg simpelthen ligesom stille og roligt rundt hernede og får tørret det sidste op af væske. Hvis I bruger køkkenrulle, så pas på, fordi køkkenrulle, det har det altså med at gå meget i stykker. Og hvis der ligger noget tilbage nede i tanken, så kan det jo blokere for brændstoftilførselen på et senere tidspunkt. Så hvis ikke I har sådan noget af det her blå værkstedspapir, så brug en klud. En tør bomuldsklud, den kan gøre tricket her. Så, nu tror jeg, det var det sidste. Der kom lige, I kan se her, den er lidt fugtig. Den smider vi lige ud med det samme. Sådan. Det vil jo være træls at sætte en nyrenset karburator på, og så det første, der sker, det er, at der render vand og skidt ned i den, så er det jo ligesom lidt omsonst. Vi får lige hejst traktoren op, så får vi sat den karburator på. Ja, men rækkefølgen, den er jo så omvendt af, da vi skilte den ad, så
Skulle vi ikke tage at starte med den her? Sådan der. Så kommer vores regulatorfjeder. Den skal jeg nok lige have en tang til, tror jeg. Den skulle ned og sidde i det lille hul, der sidder her. Det kan nogle gange, så kan den godt, de kan godt være lidt livlige, de her. Næsten ligesom at sætte tråd i en nål. Sådan, så sidder den der. Så havde vi vores choker og vores choker. I ser det lille beslag, der sidder heroppe. Der er sådan en skrib i. Her. Det er her, den her den skal køre. Så den her sætter vi lige på først. Og så der. Og så vendte jeg den forkert. Den skal vende sådan her. Og så skal den her ind og sidde der. Så. Så er vi rimelig monteret her igen. Vi kan lige teste ved at give gas herop, og så trykker den her pæl her, den trykker på chokerarmen. Så kan vi godt sætte nogle bolde i igen. Pakningerne her, de så rimelig intakte ud, så dem har jeg valgt ikke at gøre noget ved. Hvis de er revne eller er gået i stykker, da man skiller det af, så skal der altså en ny på. Man vil dælme ikke have en lækage eller en vakuumlækage her mellem karburatoren og indsugningsmanifolden, fordi så er der i hvert fald ikke noget, der kommer til at køre godt. Det er helt sikkert. Vi skal have det her spændt. Det vil jeg ikke gøre med elværktøj, fordi det er simpelthen så nemt at komme til at spænde over. Så det var min 5/16 del igen, eller 8 mm her. Så havde vi vores stus her, og den, jeg tør den bare lige ren med fingrene. Vi er sikre på, at den gummiring, den sidder her, den er intakt. Den skal vi have på, samtidig med, at vi lige tager vores ånderør for det sat på. Sådan der. Så der. Der. Og så havde vi de her to flangsemøtrikker. Og de er så i 7/16-deler. Dem har jeg faktisk ikke et millimetermål på. I hvert fald ikke noget, der passer. Sådan der. Og dem spænder jeg også i hånden. Der. Og der. Sådan. Så den her, jeg vil lige skifte benzinfilteret, når jeg nu alligevel er her, og slangen den er tom. Så gør vi lige der, og vi får den løsnet der. Kom så, Bas. Der. Jamen, vi kan trække det her fra hinanden med fingrene. Ah, jo. Der kom det lille stykke. De sidder godt fast, de her. Ah, den kan jeg ikke. Men så har jeg selvfølgelig min tang. Det kan være, at den kan hjælpe. Det er sådan en tang til panelklips på biler. Men til det her, der er den lige så genial, fordi den kan sådan ligesom løfte det fra hinanden her. Så lad os lige prøve at se. Hvis vi nu gør sådan der. Nå, det går godt, at vi skulle tage og vende den rigtigt, ikke? Klaus. Sådan der. Så. Hopper filteret af. Her har vi set nyt et her om bagved. Det har jeg også. Kommer lige her. Jeg havde troet, at de hvide her, de var til maskiner med brændstofpump, og de røde var til, hvor det flød selv, men jeg tror, det er det originale, der sidder her på, fra maskinen var ny, og det var hvid, så vi sætter et hvid på igen. Der. Og der. Dem her, det er lige meget, hvordan de vender. På med dig her igen, der, og på med dig her igen, der. Så skal vi lige have den der ind, og den sidste klemme der, sådan der. Så tror jeg, at tingene er ved at være der. Nu er vi faktisk derhen, hvor vi kunne prøve at starte motoren. Vi skal bare lige have løst det der problem med batteriet. Batteriet her, det har stået til opladning i
er klokken 3 timer og 4-5 minutter. Så der burde være sket et eller andet. Så det tegner bare ikke så super godt, fordi min lader herovre, den står faktisk samme sted, som da vi koblede den til. Og det er et skidt tegn. Den er også varm. Den plejer at blive lidt varm, men ikke så varm. Så jeg kan jo godt have en formodning om, at der er noget her, der er kortsluttet. Men lad os prøve at se. Jeg har sådan en batteritester her. De er forholdsvis billige. Jeg kan godt lide de her typer, i stedet for de elektroniske. Eller, det kan jeg ikke tillade mig at sige, for jeg har aldrig haft en elektronisk. Så det kan jeg ikke tillade mig at sige. Men jeg kan godt lide dem her, fordi der er noget mekanisk i de her. Man sætter klemmerne på, når jeg trykker på den her, så er der et stort varmeelement herinde, som i bund og grund simulerer en kortslutning. Det vil sige, man kan måle, hvor mange ampere batteriet leverer. Og det her batteri, det skal faktisk kunne levere 24 ampere timer. Og når det er et 24 ampere timers batteri i kapacitet, men så står der en værdi heroppe. I kan lige se her. Der, CCA SAE 200, hvor er henne? Der er 250. Det betyder, at når det her batteri, det yder sit maksimale, og det ellers er i orden, så skal det kunne levere 250 ampere. Og mit måleudstyr her, det er den grønne søjle, og det kan jeg meget godt nok til at fange de små tal. Nederst står 200, står der 400. Så vores, når vi kortslutter den her, eller tester den, så skal den krybe op, i hvert fald ved omkring lige over 200, og der skal den egentlig kunne holde den lige i 3-4 sekunder. Så det må vi hellere se, hvad det kan blive til. Vi sætter den her på der, den der på der, så får der en god forbindelse. Og så kan I se her, nålen den suser lige op og viser lige over 12 volt. Det er jo ikke prangende, når den har stået til landing i 3 timer, men nu trykker jeg på den her, så ser vi lige, hvor langt nålen den dropper. Hvis den dropper forbi det nederste grønne felt over i der, der står weak eller bad, så ved vi, at vi har et dårligt batteri. Så lad os prøve. Den røg bare helt i bund. Det batteri her, det er færdigt. Så det er en god måde at teste sine batterier på. Lige at købe sådan en her, og så sætte det på. Som sagt, de er ikke specielt dyre. Godt, så behøver vi ikke koncentrere os om den. Væk med dig, og så rækker jeg lige herover. Og så kommer der her et standard batteri. Der er lidt mere, output i det. Det kan levere 28 ampere timer, men det antal ampere, det kan levere, når det skal levere det, det er 250. Så vi kunne jo godt lige prøve at teste det, bare lige for sjov skyld, og se om nålen opfører sig anderledes på sådan et her. For det første, så ligger vi op i nærheden af 13 volt, håber I kan se. Og nu prøver jeg lige at trykke på den her. Og så kan I se, jeg kan holde den der, den bliver der i det grønne felt. Og så stopper jeg igen. Man skal ikke holde den ret længe. Det er et tegn på et godt batteri. Og så skal I lige være ops på, at måleværktøjet det bliver varmt, når man bruger det, fordi der sidder det her element, som kreerer den der modstand, der skal til for at teste sådan et her. Det her, det skal vi lige have sat over på traktoren. Inden vi skal have det nye batteri i, så har jeg fundet nogle bolte 6 mm i rustfri. Og det jeg godt lige vil have gjort, inden vi gør noget, det er, jeg godt lige være sikker på, at de her terminaler, de er helt rene. Så vi får bedst mulig forbindelse. Og det kan man gøre med et stykke smagerlæret, en fil eller et eller andet. Jeg har sådan en lille slibeværktøj her, hvor der sidder en sandpapirsrondel på. Sådan. Og den her. Sådan. Så kan vi godt komme med vores batteri her. Når man er ude og købe batteri, så er der lige en ting, I skal holde
opmærksomhed på, det er, at sådan et her, det gives i to udgaver. Her sidder plus til højre for jer, og minus sidder til venstre. Man kan også få dem, hvor de er omvendt, hvor plus sidder til venstre, og minus sidder til højre. Og det er altså lidt noget bøvl at få det forkerte, fordi de ledninger her, de kan ikke alle sammen nå altid. På den her traktor kunne det nok godt lade sig give sig, men det kan man altså ikke være sikker på andre traktorer. Så husk at have styr på, om jeres plus sidder til højre eller til venstre. Så skal vi bare have det her sat sammen. Jeg har sådan en bolt, og jeg henter en møtrik, og så har jeg sådan en rustfri låseskive. Så lad os prøve at se, hvad vi kan her. En med dig der. En med dig der. Og rækkefølgen, jeg gør det på, jeg sætter altid plus på først, når jeg skal montere. Det er også den, jeg tager først af, når jeg afmonterer. Simpelthen for ikke komme til at lave noget ballade. Fordi havde jeg nu sat den her på først, hvis den her, den så rører et eller andet, der er stilforbundet, et eller andet på en eller anden måde, så giver det gnister. Men her, jamen her kan jeg røre alting. Det sker der ingenting ved. Så det er bare sådan, jeg gør. Kan man gøre det på den anden måde? Og ja, det kan man. Oh, skal vi lige have den her herom. Ah, sådan der, jeg vil have den. Så skal jeg bare lige finde et par nøgler. Nu kan jeg ikke bruge tomme gevindnøgler mere, eller tomme størrelse nøgler. Nu skal jeg bruge millimeter. Så ser vi lige, om vi kan få det her spændt sammen. Sådan der. Og sådan her. Der. Så for at undgå, at tingene de... iger og korroderer, så bruger jeg sådan noget, der hedder vaselinespray, hvor er hen der. Det her, det er fra Valvoline. Man kan få det mange andre steder også. Det er rigtig godt lige at give terminalerne her. Så er der nemlig ikke noget, der iger. Man kan faktisk også bruge syrefri fedt, eller faktisk endnu bedre, kender I ikke den der vaseline i den gule metaldåse? Det er også rigtig godt til det her. Ikke så godt at bruge almindelig smørfedt. Det er det ikke. Ja. Så er vi der. Så er vi faktisk ved at være klar til at prøve at se, om den motor her, den vil sige nogle lyde. Hvis der var nogen, der var i tvivl om det der med farven på benzin, vi tog ud. Det her, det har jeg lige hældt op. Det er frisk benzin. Det her, det er det gamle benzin, vi tabte af. Jeg ved godt, den her, den er ikke helt lige så klar gennemsigtig som den her, men jeg tror godt, I kan se farveforskellen. Det får jeg lige hældt på. Og så vil vi se, om den her, den vil starte. Så, lad os prøve at se, om det her, det kan noget. Vi giver choker. Jeg har tappet, olien af den her, og fyldt frisk olie på. Og det får den også lov til at køre med her, mens den er i værkstedet. Men når jeg er færdig med den, så skifter det en gang mere, for at være sikker på, at der ikke ligger noget derinde med benzin i. Så nu prøver vi lige her i første omgang at se, om der er noget, der vil starte. Er egentlig svært tilfreds, fordi det er lang tid siden, jeg har fået en Niki karburator til at komme tilbage. Starter og kører jo lige præcis, som den skal. Lyder ligesom den skal. Lugter ligesom den skal. Så ganske fint. Ganske fint. Hvad gør vi nu? Hvad gør vi nu? Vi skifter lige tændrøret på den her. Nu er det altså ikke det mest sindsoprivende at se det her, fordi I kan ikke se noget. Alting er i vejen. Jeg har ikke taget...
kølerhjelmen af her. Så det, man lige skal passe på her, hvis man har startet motoren, det er, at det her det er forrørt, og det er delen ind med varmt. Sådan, af med hætten der. Og så i med nøglen, uden at røre ved noget af det varme. Hvis vi kan det. Sådan. Og til orientering, så er tændrøret også varmt. Så. Ja. Hov. Lad mig komme her. Det er ikke så varmt som forrøret, men det ser lidt sodet ud. Men det kan godt hænge sammen med, at vores luftfilter og forfilter er langt forbi sidste salgsdato. Så er der en restriktion på, hvor meget luft den kan tage ind. Så bliver der et misforhold mellem benzin og luft, og så soder det. Så det her, det får vi også skiftet. Det nye tændrør, det får jeg lige fundet. Nyt tændrør fra Brix og Stratton. Hvor er I henne? Der. Tændrøret behøver det ikke at være fra Brix og Stratton, men køb nu et i et ordentligt mærke. Champion er godt. Det er det samme. Det er dem, der laver til Brix og Stratton. NGK er godt. Denso er godt. Lad være at købe ret meget andet. Jeg kan se, Oregon, de er begyndt at lave nogle tændrør også. Dem kender jeg faktisk ikke endnu. Så hvis der er nogen af jer, der har erfaringer med Oregon tændrør, så vil jeg da gerne høre om det. Om det er noget godt noget, eller det er noget træls noget, eller hvad det er. Sådan. Nu skal vi bare lige have vores tændrørshætte på igen. Den skal sådan lige klik på plads. Kom så. Der var den. Yes. Goodie. Hvad skal vi så? Jeg venter lige med at sætte plastikskjoldene på. Til sidst. Vi skal... jeg tror, vi skal til klippebordet, skal vi ikke? Men det venter vi altså med til anden del i den her. Fordi jeg tror, den her video den er ved at være tilpas lang. Så vi forlader lige LC126'eren her. Hvis der er nogen af jer, der har nogle erfaringer med de her, eller noget, I gerne vil dele med andre, så skriv det i kommentarfeltet. Hvis I har spørgsmål til mig, jamen, jeg svarer jo på langt de fleste, i hvert fald de spørgsmål, jeg kan forstå, der kommer i kommentarfeltet sådan en 2-3 videoer tilbage. Så der kan I godt smide spørgsmål, men det skal helst være relevant for den her, vi sidder og kigger på. Og jeg kan altså ikke hjælpe jer med jeres maskine. Der kommer stadigvæk en del spørgsmål ind, faktisk rigtig mange. Og det kan være alt muligt. Og det er meget relevante spørgsmål, fordi folk spørger, fordi de ikke ved det. Men spørgsmålene, de omhandler noget, hvor jeg faktisk er nødt til, og hvis jeg skal kunne svare på det, og så stille modspørgsmål. Og det har jeg altså ikke kapacitet til. Det har jeg ikke, desværre. Så... men altså, hvis I har spørgsmål til videoen, et eller andet, hvorfor brugte I den, eller hvorfor gjorde jeg det? Jamen endelig, stil det, så skal jeg nok svare på det. Så indtil vi mødes til anden dans med den her, som sædvanligt, så må I have det rigtig godt. Hej.